Nu står jeg på det hjørne, der vender tættest på byen. Og herfra der kan vi se, der får vi udsigt over til børnenes skole herover. Der er cirka 1000 meter over. Måske, ja, det her det er fugleflugt, så det er måske 1000 meter. Lidt bakker, der ligger lige midt for ude for markedet. Det centrale markedet. Så ned over byen. Og her kan vi måske se, der holder bilen op på vejen. Og så kan man se, at vejen den falder en del. Og vores grund den ophører så. Det flugter sammen med det hus hernede. Jeg ved ikke om det